The Voice 15. I har jo haft en sindssyg sommer. Hvad har været jeres high and lows? Hvis vi starter med lows, hvad har der været af lows? Har der overhovedet været nogen lows? Altså, det har været all high, må jeg vil sige, fordi det har været overdrevet. Det har været sindssygt. Vi er blevet modtaget så godt alle de steder, hvor vi har været hen og optrædet, og ja, vi er meget overvældet, og vi er super glade for, hvordan den her sommer er gået. Ingen lows overhovedet ikke. Har der været nogle steder, hvor I ikke er blevet serviceret ordentligt? Nej, jeg tror egentlig, det er gået meget, meget. Så det... Vi har en indstilling til, at vi altid skal lave forventninger, for så kan vi ikke blive skuffet. Så det er derfor, det hele går så godt. Okay, hvad har så været det ultimative high for hele sommeren? Det har nok at være med ude med Skala FM, hvor vi har fået lov til at spille forskellige steder i Jylland osv., hvor der bare har været sindssygt mange mennesker, der bare har taget så godt imod os, som er spiller første gang den her sommer. Altså, vi har aldrig prøvet at spille så store steder. Så det har været sindssygt. Det ultimative high er, at folk kan synge med på vores sang. Ja. Er det ikke lidt mærkeligt egentlig? Det er lidt. Man skal lige vende sig tanken. Så. Hvem glæder I jer så mest til at se her i aften? Altså, jeg er nok nede på noget Little Mix, altså, ja. Og så Larsen. Ja, glæder mig. Hun er god. Og så Christoffer, selvfølgelig. Vi er nok ret enige på det punkt med pigerne der, og Christoffer, det gør sgu heller ikke noget. Han er også sød. Ja. Jeg hopper også med på vognen, men jeg har hørt rygter om, at Kato, han skal være vært. Det glæder jeg mig lidt til at se, hvad det er. Han er en sjov. Han er en sjov. Ej, jeg glæder mig bare til hele showet, og så også Little Mix og Christoffer og sådan noget. Rigtig god fornøjelse til jer sammen. The Voice 15 sammen med SB12, Magasin og Pepsi Maxi.